Jeg har 2 af mine brødre med i dag. Jeppe og Jonas. Og så er det mig. Og Jeppe han er åbenbart den pæneste. Ja. Vi skal spille Slender i dag. Igen? Jeppe, er det ikke rigtigt? Vi skal spille Slender. Jo, YouTube, hvad jeg har igen. Jeg skal lukke lidt gang. Hopbold. Har du husket sit? Ja. Ja, jeg har husket det. Du skal lukke den Jonas. Start lidt. Okay. Og desværre kunne I lige ikke se os på webcam, fordi jeg mit åbenbart så er mit kamera gået i stykker. Så, men vi sidder altså helt mørke, hvis I tror på os. Ej, det lægger pænt meget, når den er tørrebladning. Hørte I det? Det var ikke mig. Jonas. Okay, og det er mig, der spiller, og Jeppe han gjorde lige et eller andet. Ja, det var jeg ønsket. Så sprinter vi. Jeg fatter ikke, hvorfor lygten kigger ned. Så går vi til højre hånd. Vi skal have varm kakao på et tidspunkt i dag. Skal vi? Det glæder jeg mig til. Det stod det. Jamen, vi er på Noob. Vi er på Noob. Vi er Noob. Jonas. Hvad? Nu. Ja. Er du sej? Ja. Fuck, ja, der er en sød. Hvad så sød? Hvad står der? No, no, no. Slendermærke. Det var 1 ud af 8. Det er hans logo. Jeg kan snart ikke holde ved her. Undskyld. Ej, se, der er en bil. Hold kæft, den er grim. Hvor? Der. Og der. Det er bil. Gystigt. Hvorfor? Det er bare. Derfor vi sidder helt mørke, jo. Det skal jo være gysligt. Hvad med til at spille det næsten kl. 3 om aftenen? Ja, det gjorde vi da vi sov. Jeg vil spurgte lige, om vi kunne Ja. høre. Der er en sæd. Nej, der er en sød. Ikke der. Og så kunne jeg se Slender igen, som i går, når du bare vinder der, kan du huske det? Kan jeg godt huske. Sådan. Okay, vi skal lige ud på stigen. Kan du huske, når du løb igennem det hele, så kom over til de der træstammer? Ja. Jeg fik 7 poster, så havde jeg glemt at putte et eller andet lorte-window til, så de ikke kunne se, hvad jeg laver. Derfor er det sådan lidt mindre skærm. Vi optager. Ja, tak for info, Jonas. Ej, det vidste jeg sgu da slet ikke. Fuck, du er syg. Det var, at man glemmer syg ud. Fuck, du er idiot. Har I nogensinde hørt Ole sang? Nej, vel. Den er mega god. Ja. Så er de snip Sådan. og gas. Når de rigtig hygger sig, så ryger de has. Hvad var det? Det var en, der sagde noget. Hvad var det? Maja. Jeg var en der. Hvor? Nej, det var en lille. Wow. Der står han sgu der, mand. Jeg kan ikke se det. Væk. Jeg vil væk herfra. Flygt for Slender. Hvad skete der? Jeg blev ligesom slået, fordi jeg så ham. Jeg ved ikke hvorfor. Nu fik jeg jo ikke den seddel. Jeg tror, den var på siden af den bil. Nu ved du i hvert fald, hvis du finder 7 igen, så ved du, hvor den 8. er. Ja. Det kan være, der er en derinde. Det er der sgu da. Nej, for det kan godt være, det væk. Håber jeg. Hvor er du? Der var du. Nå, det er det. Fuck, hvad er det for noget speedy eller andet? Jeg sprinter lige. Sprinter, jeg synes, det er sjovt, at man siger sprinter. Faktisk så mener jeg sprinter. Fuck, der var sgu ikke en eneste lortesæde. Fuck, han var der ikke derinde, mand. Nu er det nervepirrende. Hvorfor er det det? Du spillede også i går. Hvad foregår? Skal lige klemme mig lidt på næsen. Og det siger du, hej! Jeg prøver. Ej, der er en sæd. Ej, det er træstammerne. Fedt. Anden gang jeg kommer derhen. Nej. Før var noget på den der. Ja, det var sidste gang.
Tak for info. Nu er den tomme også. Ja, for er du bange? Ikke sådan specielt. Det burde du være. Mathias, Hvad? din computer, ikke? Og den er mega varm her. Det er helt vildt. Det er fordi, det er den der vift, de der, vi kører rundt ind i. Ligesom projektoren hele tiden. Jeg tror faktisk, den kommer herhen. Nej, vel, hvad for en vej skal jeg? Den vej. Du tager den vej. Din skyld, dør. Lad nu være, Jonas. Det var det, jeg sagde Jeg har ikke gjort noget. Jo, du skulle. Sorry. Jonas! Jeg har ikke gjort noget. Jo. Jeg har mine hænder hernede. Nej, du har ikke. Ja, det står han. Næsten om bag 3. Hvad sker hvis man bare bliver ved med at kigge på ham? Jeg dør, mand. Jamen, jeg ved sgu ikke noget om det der spil, mand. Jeg har for mig spillet sådan noget der. Jeg synes, det er spændende. Hvad skal vi? Vi skal højre, venstre. Vi tager den der. Højre, venstre, vi tager den. Prøv at kigge bag dig. Nej, ellers tak. Ja, han står så garanteret lige over det der lort. Fuck, jeg blev bange der. Du er bare rundt 3. Det er ligesom... shit, man, jeg så ham sgu da. Jeg er blind lige for tiden, kan jeg mærke. Vi tager den anden vej. Det kan jeg også. Han kan godt slå ham. Nej. Okay, vi går væk herfra. Væk. Nej, nu kommer vi til det der lortested. Tynderne. Nej, gør vi? Hold kæft, jeg går til at gætte. Kig bag dig. Nå, der. Shit. Helvede har jeg ikke op dig. Jeg vil bare have nogle sædler, så går jeg igen. Ja, hallo. Det er fordi, han vil have noget til. Han er tæt på. Der er en sæd. Så skal vi løbe. Så med at løbe. Væk. Hele tiden løb nu for helvede, mand. Du kan ikke løbe. 64 år gamle, mand. Gamle røv! Jonas, lad nu være. Det er ikke der med vilje. Du skubber. Du fylder. Har I nogensinde hørt nogen, der siger, du er ikke med vanilje? Ja, det kan du nogle gange. Hvad? Det er ikke med Der er nogen, der siger nogle gange, ej, du er ikke med vanilje. Det kan du, Jeppe. Hvad er du? Ja, det er bare sådan for sjov. Det var ikke med vanilje. Du er ikke med vanilje. Ej, jeg har sgu da været inde i den der lortetømme. Fuck det. Fuck det. Shit. Okay, bag dig. Hey, hvad er det der? Det er et hus, som jeg ikke tør gå ind i. Jeg gør det. Huske. Nej. Det kan være, der er sædler derinde. Det er der, men jeg tør ikke. Jo, nu. Nej. Lad være, Jonas. Det er pænt stressende, det der. Så er du fedt af sex. Du siger altid, det er pænt. Ja, det er pænt Bare sig, stressende. det er fucking strengt. Så skal jeg nok fatte Det er pænt stressende. Nej, han fatter ikke, når man siger sådan noget pænt. Bilen. Lige der, jeg havde brug for. Hvorfor er det brug Lad nu være, Jonas. Hvorfor er det brug for den? Fordi der er en sæde. Den er grim. Det er da også inde i det der hus, der man kan tage. Jeg har aldrig mødt Slender i det hus. Nej, hvem har det? Nå, i spillet. Jeg tror, det mente i virkeligheden. Jeg har en mødt Slender i mit hus. Ja. Ej, seriøst. I Minecraft, jeg godt ved ikke godt, hvem Slender er i Minecraft. Nej. Det er den der, hvad hedder de der Ender? Enderman. Ja, Enderman. Fuck, du er så mange. Så er der sgu da mange slemme. Ja. Nej, det er nok. Den der Katrine, der hun siger, det hedder Enderland, når man kommer i det ende. Ej, helt seriøst. Nu kommer jeg til det der lortehus. Ja, gå derind. Du kan finde mængder mange sædler. Kun én. Der er kun én derinde. Ja, det er også mange. Det er det faktisk. Hvor står han Der der? vil du kigge over. Nej, han står der ikke. Ja, der er Han en. gik bag dig. I den anden side. Står han? Det bliver sløret. Hvorfor bliver det sløret? Jeg kigger på. Nå, der står han. Vi ses slemmer. Så gå ind i huset. Nej. Så du ved noget. Tag sådan en diamond pickaxe, hvad så. Der så han sådan en ko. Okay. Bridge! Hvor er det, står han? Men sidst der var en sædel der. Nej, det var sgu da ikke. Jo, lige der på døren. Den ligner som om den går indad. Bare prøv at gå derind. Okay. Masser af nervepigerne på lige nu.
Jeg kan bare ikke klare det her spil her, kan jeg mærke. Fuck, jeg har slået en skid. Jeg kunne nemlig godt lugte det. Jeg skal bare sprinte hele tiden. Jonas han har lige ødelagt den der. Nej, jeg har ikke. Hvis du har det, Jonas, jeg så noget af dig. Ja, jeg skulle da ikke. Christi, så det er ikke rigtig. Og Messi igen. Og vi kan det. Og jeg tror det. Lad nu være, Jonas. Jeg har gjort dig noget. Jonas, den rører mig. Jonas! Hvad? Lad nu være. Okay. Så mange videoer er du egentlig der på YouTube. Heller ikke det, Jonas. Nej, det er også første video, men jeg ved godt, hvordan man gør det. Fuck, han står ikke om bag mig, det er pænstræk. Står de om bag mig? Kan du ikke sige pænt? Det er pænt stressende. Jeg hører på Mathias snakke. Ej. Hvad er det for noget, du når til 7? Hvad? Du sagde et eller andet, du var nået til 7. Jeg er 7 poster, så døde jeg. Ja, 7 poster. Er det bare de der sædler? Ja. Hvad sker, når man får ladt 8 i? Ja. Har man så klaret det? Fedt. Jeg skal finde hjem. Skal man så til, Jonas! skal man så til en ny bag? Jonas, det er din skyld! Nej! Fik 5 poster. Ny rekord. Nej, det er sgu ikke. Det er 7. Min er ude. Hvorfor gider den ikke gå ud af den? Pænt stressende. Nej. Fucking stressende. Jeg gider ikke. Nå, sådan der. Jeg gider stadig. Tænk den for.